EM i bordtennis spilles i Herning i efterårsferien. Og vi håber, at rigtig mange bordtennisfans vil bruge nogle feriedage på at tage til Herning og se topbordtennis. Hvorfor arrangerer vi bordtennis-EM i 2012 i Herning? Jamen det gør vi, fordi det er en del af vores vision at tiltrække internationale arrangementer til Danmark. Og det har vi gjort i mange år siden år 2000. Det sikrer, at vi skaber synlighed om vores sport. Det vil vi gerne have, det tror jeg alle idrætsforbund vil. Og den anden vigtige parameter er, at vi ønsker gennem det her EM at få sikret, at Danmark har indflydelse politisk i det europæiske forbund og i verdensforbundet. Vi vil gerne have valgt nogle folk. Vi har allerede valgt nogle folk, dem vil vi gerne have genvalgt. Og til det har vi blandt andet fået tilført nogle ekstra midler fra Danmarks Idrætsforbund, hvilket vi er meget glade for. For Dansk Bordtennis Union har det betydet rigtig meget at have et EM på dansk grund. Det har betydet meget i vores egen selverkendelse af, at vi kan lave sådan et stort mesterskab. Det har betydet meget i Europa. Den europæiske bordtennis union, andre lande, ser på os på en helt anden måde. Vi er kommet op i Superligaen blandt forbundene i Europa. At vi så samtidig vandt, for herrerne vandt guld for hold, jamen det betød jo enormt meget, også igen i anerkendelse rent internationalt. Danmark havde måske været et lilleputland før i tiden, stod altid lidt i skyggen af Sverige. Lige pludselig var det Danmark, der kunne. Folk begyndte at spørge os om vores holdninger og meninger, og det samme med spillerne. Spillerne fik en helt anden anerkendelse ude i Europa. Så det har betydet rigtig, rigtig meget. Jamen de udfordringer, som vi har fra sidste gang, er jo en meget, meget stor hjælp i forhold til, at vi igen skal lave et EM på dansk grund. Der er mange udfordringer, når man laver et EM. Der er mange opgaver, både administrativt, sportsligt osv. Det er vi meget mere forberedt på denne gang. Vi vidste, hvilke type personer vi skulle have fat i til alle opgaver, og det er rigtig godt. Samtidig har vi jo den store glæde, at vi forud for dette mesterskab har 3 til OL. Det er jo fantastisk. Og de 3 og den synlighed, det giver med OL, og den store synlighed, det også giver med EM, det skulle jo gerne betyde, at vi får et stort medlemsboom, ligesom vi fik efter EM i 2005. De erfaringer, vi har fra sidste gang, dem har vi samlet sammen, og nu har vi en masse tilbud og aktiviteter, som vi har viderebragt til vores klubber. Så denne gang, der er vi så godt rustet, som vi overhovedet kan være. Guldet i Århus på EM 2005, det betyder jo, at bordtennisen fik en helt annan status. Lyckas på hemmaplan gør jo, at du blir mer känd både i fjernsyn og i danskarnas hjärta, och det ger ju något alldeles speciell självtillit för dem som lyckas. Lyckas man där, så kan man lyckas över hela världen och leva resultat. De unga spelarna, de kan ju broder till och suga till sig massa erfarenhet och också se de bästa danskarna göra resultat på hemmaplan. Att det går som dansk. Vi vann 2005, vi kommer att vinna medalj nu 2012, så det ger nästa generation en tro på att har du den danska blusen på så går du för medalj och du vinner medalj med jämna mellanrum. Herning har tidligere vist, at vi kan løfte store sportsarrangementer. U21 EM i fodbold og Giro d'Italia i foråret som nogle af eksemplerne. Og Hernings indbyggere er glade for sport og er glade for at komme ud og følge de her events. Så vi håber, at rigtig mange herningenser vil benytte muligheden for at se noget bordtennis også i efterårsferien. Tilskuerne til EM i bordtennis kan glæde sig ud over når de sportslige oplevelser, så bliver der mange forskellige muligheder for selv at være aktiv. I har blandt andet et campingområde til de tilskuere, der kommer langt fra, lige ved siden af Jyske Bankboksen, og en fanzone, hvor de lokale herningklubber vil sørge for at skabe en underholdning for beboerne på campingpladsen. Når man har løst billet til hallen, kan man deltage i noget bredt stævner inde i hallen. Man kan stille op til uofficielle europamesterskaber i Wii bordtennis. Og der er mange andre sjove ting at prøve i selve hallen. Så vi håber, at I bakker massivt op og kommer og hæpper på de danske spillere i Jyske Bankboksen.